Hej YouTube. En gameplay her. Så er det første gang eller anden video, hvor jeg er hjemme. Men den her gang er min grænfætter med. Han ved bare ikke, at jeg er her. Og så lige nu så er jeg sneskyt over gunbuilding. Han kan ikke høre sådan noget. Han har ikke set os sådan noget. Skal vi se, om vi kan skyde ham i hovedet, YouTube? Hej, lillebror kommer der. Jeg dræber ham! Lillebror død! Men Tobias, han lever stadig. Her! Her! Hey! Flotte, prøv lige at kigge. Det var sgu alt for en gameplay her. Nå, han er sgu ikke helt død, ham der.